Jeg synes, vi har haft en rigtig god tur til Etiopien. Vi har oplevet rigtig mange forskellige ting, rigtig mange kontraster. Lige nu for eksempel, der sidder vi på Afrikas allerfineste hotel. Og da vi kørte på vej herhen, der lå der tiggere og sov på gaden. Og vi har været ude på safari, og vi har besøgt kirker, og vi har besøgt organisationer, der får folk væk på gaden, og vi har været ude at svømme. Altså, vi har simpelthen oplevet så mange ting og så mange forskellige ting. Noget af det, der har gjort rigtig stort indtryk på mig, det var, at vi i går var ude at besøge en lokal lille landsby bestående af 5 huse, som alle var i familie med hinanden. Hvordan de kunne bo så mange mennesker i nærmest et rum, og hvordan de kunne leve af det her falske bananpalme mav, og hvordan hun kunne udvinde det og lave det til en slags pandekager. Der har både været nogle overraskende ting, nogle hårde ting, sådan noget med fattigdom og sådan. Det har virkelig taget hårdt at se. Også folk, der ligger på gaden og ligger bare der og har ingenting, og de kan jo nærmest dø når som helst, altså. At tøj på kroppen og mad og alting, det er jo et kæmpe, kæmpe stort privilegium, som man tager for givet. Hvor dernede, det kan være et spørgsmål om liv og død. Jeg synes, det er lidt vildt at se, hvordan de klarer sig hernede, og hvor let de kan klare sig med. Vi har mange midler, de har ingen overhovedet. Man tænker på, hvad har de? De har jo ikke alverden, men de har livet, de har hinanden, de har familien. De virker så glade, og så glade for livet. Og jeg tænker lige, hvad siger lige det til os, som samtidig godt kan have lidt negativt, fordi vi ikke har mere, end vi har. Og så har vi alligevel så meget mere end de andre. Det gør jeg i hvert fald meget med, at sætte mig ind i, hvordan at de kan være så livsglade, som de er, når de ikke har en eneste krone på lommen. Så er jeg blevet klar over, hvor heldig jeg er, og hvor velsignet jeg er, og har fået virkelig mange ting. Og jeg skal have fokus på at bruge dem ordentligt. At for eksempel, da vi skulle møde bibelskolen første gang, så havde de pyntet op, og det var simpelthen så flot. Og de havde faktisk bare brugt toiletpapir til at lave mønstre i og sådan noget, og det de lige havde. Så det var vildt, at med så lidt materiale, at de simpelthen kunne gøre det så godt. We welcome you again. Det, der har gjort størst indtryk på mig, det er at se fattigdommen, men at se, at folk kan komme ud af fattigdommen ved, at der er nogen, der fortæller dem om Jesus, og nogen, der fortæller dem om, at de er Guds børn. Og det tror jeg også, at vi kan tage med hjem til Danmark, selvom vi er rige, men at det er vigtigt, at vi fortæller, at folk er elsket, og det måske kan få folk til at få problemer. Det, der har gjort størst indtryk på mig, det er at se, hvordan de hernede brænder så meget for at nå ud til dem, som endnu ikke tror på Jesus. Det synes jeg var meget udfordrende, at alle fællesskaber dernede, de havde ligesom et formål, som ikke bare var at have det godt med hinanden, men et formål med nogle mennesker, de gerne ville nå. Ja, det alle er så har en mission for livet. Altså, det har virkelig en mission at blive evangelister og missionærer og at de vil bare nå hele verden. Og så synes jeg, det var vanvittigt, det de har gjort inde på Souls for God. De nåede 35.000 mennesker hvert år. Det hele begyndte med nogle friske fyr, som begyndte at bede, og jamen, så har det bare udviklet sig. De startede med de havde ikke ret mange penge selv, men det de havde, som de ligesom kunne undvære, det gav de med det samme. Det var fantastisk, synes jeg, så mange de nåede at omfavne i løbet af et år. Både prostituerede og børn og kvinder. Jamen, de havde gang i så mange ting med folk, der havde problemer og folk, der skulle have hjælp. Det synes jeg virkelig, det var fedt. Og det, som gjorde stort indtryk på mig, det var, at selvom de har vokset sig så store og er blevet meget betydningsfulde, så har de stadigvæk den samme ydmyghed. Generelt har vi bare haft så mange store oplevelser. Du har bare set, hvor stor en forskel det er, og hvor stor Gud alligevel er, på trods af den fattigdom og den måde, de lever på hernede. Så møder man bare smil og glade ansigter. Man hilser på hinanden, og man møder hinanden med smil. Man går ikke bare forbi hinanden, som rigtig mange gør i Danmark. Måde, de møder hinanden på dernede, at i stedet for at gå rundt og kigge ned i jord, så kigge hinanden i øjnene og se hinanden om cirka dag. Altså oprigtigt være glad for at se hinanden, det var ret fedt at se. Det håber jeg, at man måske kunne blive bedre til at tage med hjem og også og være mere venlig over for fremmede folk, der er sådan, man tænker, at dem ser man ikke igen, så det kan være lige meget, men det kan bare gøre en dag meget bedre, også den anden dag, hvis man lige smiler eller hilser på hinanden. Amen.
En dag, vi var sammen med TC'erne, hvor at, vi skulle spise til middag. Men så fordi at tjeneren han ikke lige vidste, hvad vi sagde, fordi han ikke kunne forstå engelsk, så blev vi hentet over i et internationalt hotel. Og vi går så op nogle trapper, vi ser en restaurant, og det ser rigtig fint ud, og jeg tænker, nå, men så er det der her, vi skal sidde. Men lige pludselig så hiver han os helt op på 7. sal, op i præsidentsuiten, hvor vi så kommer til at sidde og spise. Der var vildt fed udsigt, men det fedeste var egentlig at se de her TC'ers ansigtsudtryk. De var helt op at køre over det, de fik lov til at prøve der. Det er også helt sikkert en ting, som jeg kommer til at kan huske resten af mit liv. Vi havde en god dag på Taborbjerget, hvor vi bad individuelt og prøvede at bede sammen. Prøvede at lovprise Herren. Bare komme væk fra det hele og sidde fra sig selv sammen med Gud. Og det var fantastisk at kigge ud over naturen og, ja, og søen. Og se, hvor stort det var forhold til en selv, så man bare en lille bitte prik i Guds univers, skaberværk. Og bare sidde fuldstændig stille med ens tanker og ens problemer, og bare få talt med Gud om det. At man kunne bruge så lang tid på Gud og sammen med Gud, havde slet ikke overvejet. Så det var virkelig en kæmpe oplevelse. Så en anden ting, som også gør rigtig, rigtig meget indtryk på mig, det er deres tiltro til, at bøn bare virker, og deres udholdenhed i bøn, hvordan de bare, hvordan bøn det bare betyder så meget for dem. De priser Gud for, hvem han er, og ikke kun for, hvad han gør. De fik bare sat nogle ting i gang i mit hoved om, at altså, hvis ikke vi har Gud med i det, og hvis ikke vi bruger mindst lige så meget tid på bøn, som vi bruger på at gå ud til folk, at så er der ingen kraft i det. Altså, det er jo Gud, der gør arbejdet. Så hvorfor ikke bede ham om at være med? At de kan bede i flere timer og næsten dage, hvor jeg maks lige kan sætte dem her 10 minutter af. Normalt så er det bare sådan lige en enkelt bøn om aftenen, og jeg har virkelig været dårlig til at tage min tid til at bede. Men det her med, at du beder, inden at du drikker noget, og vil, sådan beder om, at Gud han vil velsigne dig, du beder, inden at du kører en lang tur, eller bare inden at du kører en tur. Det er bare så naturligt for dem, at man sætter sig ind i bilen, så beder man. Man sætter sig til bordet, så beder man. Man mødes første gang, så beder man. Man siger farvel, så beder man for hinanden. Så det er både det med tiden, men også det, de beder om, at de på en eller anden måde stoler mere på, hvad Gud han egentlig vil med dem. Og tror på, at det, de beder om, det vil Gud også lade ske på den bedste måde, og det, på den måde, som Gud han vil. Altså nu er jeg jo så heldig, at jeg får lov at blive en dag ekstra, fordi jeg blev syg. Og der gjorde vi rigtig, rigtig meget arbejde for at komme hjem. Men hvor alt det arbejde, vi gjorde, det kom til ingen nytte, men hvor vi til sidst bare måtte sætte os ned og bede. Og hvor det egentlig var det, der bare sig igennem til sidst. Bare generelt deres bønsliv dernede, det er bare fantastisk at se. Og så se kirken her, ja, det synes jeg også var rigtig fedt. Også den måde, det var startet på med, at han havde sat sig ud og bedt i lang tid, og så, ja, så det sidst var der kommet en menighed. Det var meget inspirerende. Og så har jeg også lært at se tingene anderledes fra en anden vinkel af, og måske gøre det på en anden måde, end vi gør herhjemme. Så det ikke bliver så firkantet i forhold til at skulle til kirke og gøre det på det tidspunkt og det tidspunkt. Men at være mere afslappet omkring det. Vi var til en 3 timers lang gudstjeneste, men der var vigtige ting at bruge tid på der. Måske vigtigere, når du når hjem til frokosten lige til det tidspunkt, man har planlagt, så er det måske et andet sted, man skulle ligge de minutter den søndag. Jeg har i meget længe gået og tænkt meget på, hvad Gud han gør forkert, og hvad han har gjort, som har gjort mit liv surt, og tænker meget på mit eget humør og min egen livsglæde. Og jeg har fået øjnene op for at det, der er vigtigt, det er at have fokus på at prise Gud. De der TC'er, de havde ikke fokus på sig selv, de havde ikke fokus på deres eget liv, de havde fokus på at prise Gud med det, de havde, om det så var lidt eller meget. Da vi var til gudstjeneste, der kan man se at sidde og tænke på, at de priser virkelig Gud. De ser ikke på, jeg føler ikke Gud er nærmest, de ser på, jeg har fået at vide, at Gud han er der, så stoler jeg på, at Gud han er der. Vi vil meget gerne kunne gøre rigtig mange ting selv, og vi et eller andet sted igennem det kommer til at begrænse Gud, fordi vi tænker, at vi skal gøre en masse arbejde, før vi lader Gud komme til. Hvor jeg bare har lært, at vi må se Gud først. Gud han kan mere, end vi lige går og regner med. Så tror jeg, at vi kan lære meget af det med
lægge sit liv over til Gud og hvile i det, og så arbejde ud fra det. Det virker bare til, at de bare går på Guds kald, og de ikke har den her menneskefrygt. Ja, vores fællesskab, det er også blevet styrket endnu mere, at vi er sammen hele tiden på en helt anden måde. Vi var et andet land, hvor at mange af os var på udebane. Det var både med sproget og med mad, og hvordan man skulle forholde sig til de ting, som man stødte ind i. Det synes jeg er ret vildt at opleve folk på en helt anden måde, end man sådan lige var vant til herhjemme. At inden vi tog afsted til Etiopien, der tænkte jeg stadigvæk, at vi lige startede stadigvæk. Altså sådan på den måde, man stadigvæk sådan lidt kan føle sig utilpas blandt folk og sådan noget. Men nu føler jeg virkelig, at vi havde været sammen de sidste år eller sådan noget, fordi at vi har været så meget sammen på kort tid. Vi er blevet meget mere afslappet over for hinanden og stille og roligt kan snakke om alting. At snakke om de ting, som rører sig dybt i folk, og som handler om det at få lov til at tjene som den, man er, det synes jeg er utrolig befriende. Alle mennesker har simpelthen mulighed for at tjene Gud i sit særlige kald. At det også er rigtig vigtigt, at jeg selv overvejer, både hvad mit eget vidnesbyrd det er, men også hvad Guds vision er for mig. Og ja, altså bare det, at Gud har en plan for os hver især, og det kan ske på alverdens forskellige måder, at vi kommer til tro, men han har en plan for os uanset hvad. Det hele taget, det at komme ned på vores søsterskole i Lavassa, TIC, og møde lærerne, møde Tamrat, lederen dernede, og møde alle de unge mennesker, og se den udveksling, der sker mellem dem og vores elever, det er rigtig dejligt. Det er utroligt, at vi kan komme med vores fællesskab og så møde dem på bibelskolen hernede, og så bare være fælles om, at vi tror på Gud. Jeg synes, det var helt fantastisk, at Sinabo kom tilbage dagen efter og gav udtryk for, at eleverne derfra havde sagt, at de kunne bruge vores vidensbyrd til noget. Vi gav noget, og de gav noget, og vi fik noget, og de fik noget. Og det var også fedt, for jeg troede faktisk kun, det var den anden vej, vi fik noget ud af det. At det kun var os, der fik noget af det. Det synes jeg bare, hele formålet med studieturen, det samledes lige det der med, at vi kunne få noget ud af, hvordan de gør, og de kan få noget ud af, hvordan vi gør. At vi som kristne har noget at give hinanden på tværs af kultur, og noget, som man virkelig bliver inspireret af. Altså, jeg bliver selv fuldstændig totalt høj af sådan et møde der. Det gør mig bare så inderligt glad at mærke, at Guds kirke, det er den samme, og at vi er alle sammen en del af det. Jo, for mig er det tro styrkende at komme ned og møde sådan nogle fantastiske vidnesbyrd. At se den Gud, som er levende for mig, den er også levende dernede. Og det gør noget ved mig, helt ind i hjertet, sjæl og sind. Jeg tænker, yes, Gud, du er fantastisk.